Det bliver... En Charlie. Det er den, der jeg har. Vi sidder ved siden af Det der hinanden border, stadigvæk. eller hvad? Hvad? Det der border, eller hvad? Ja. Okay. Hvorfor alt der? Det kan det på. Hvorfor ikke det? Fordi Du har det der whack noget. Okay, Se, men hvad, prøv at se, du har level hvorfor 50. fuck har jeg ikke skiftet? Nej, det er det. Jeg skifter hele tiden. Det er derfor, de tror, du er lort, da du spiller mod. Bro, du ved godt, jeg er god. Nej, jeg ved Okay, hvad er det. det her, lort? Det er noget, du har fået i Rocket Passet. Har du den også? Ja. Det gider du slet ikke. Det gider du da slet ikke sådan noget der. Vi spiller Heatseeker i dag, boys. Limited edition. Yes. Og hvis folk ikke ved, hvad det er, så er det fordi, at... Eller så er det, man kind of har... Man er kind of aimbot. Ja, det er faktisk aimbot. Jeg prøver at sige, man har kind... I får det at se, når vi kommer ind. Ja, det er meget sjovt. Man rammer bolden, og den bliver lige målet på de andre. I får det lidt at se her. Ja. Man rammer bolden. Den går åbenbart ind. Ej, hvad fuck laver jeg? Får du at se her, den går sådan kind af... Og man har 100 boost. Ej, det er særlig gode, den har ikke. Det er bare dig, Og I må lige undskylde, hvis net det fucker lidt. Det er Rasmus' skyld. Ja, det er som om min skyld. Vi sidder slet ikke hjemme ved ham, så det samme. Vi sidder hjemme med Rasmus, så det er Ja, derfor, det fucker lidt. Mm. Gå lige væk, Rasmus. Okay, den har du. Ja. Nej, Okay. Shit, man, jeg sidder bare og spjætter. Okay. Fik du den? Fik jeg hvad? Red du bold? Ja, sgu da. Og jeg Bro, scorede. mit net det fuckede fuldt ud. Hvad? Mit net det var helt hul. Ding. Ej, mit indsats ødelægger også nu. Ej! De bolden, hvad laver du? Hvad fuck sker Hvor er der? du henne? Hvad fuck sker Hvor er du der? henne? Prøv lige at se bolden. Den jigler sådan frem og tilbage. Jækler. Den er sådan... Gør det ikke. Nej, ikke på kan. Det ser bare ikke ud. Men altså på kanet, der var det sådan. Ej. Du synes til piger, du er ad. Du skal ikke engang sige, at jeg er til piger. Hvad laver jeg? Jeg spiser det gode, ja. Sådan. Jeg er den bedste i verden, synes. Jeg kunne faktisk godt gå pro, ærligt. Det kunne jeg. Prøv at se den bold der. Hvordan kan man skrue så meget, at den lige rammer i? Jeg ved det ikke. Ja, og bolden den går hurtigere og hurtigere. Lige pludselig så bliver den lilla, så går den bare hyperspeed. Det er hurtigere end rumskibet i Star Wars. Ja. Kasper siger bare ja, men han har slet ikke set Star Wars. Det er ret ægget. Hvad fuck mener du? Du er selvfølgelig også... Star Du Wars. har ikke set dem, er du? Nej, jeg har set de nyeste. Prøv lige at Ja, slappe det af. er lort. Det er lort. Jeg skal det stadigvæk Du har ikke set de gamle, jo. Har du den der, eller hvad? Nej. Jeg tror, du havde den. Hvad mener du? Troede mig havde den? Mig havde den. Hvad mener du? Jeg troede jeg havde den. Hvis I synes, vi lyder lidt som børn, så er det fordi, vi har Så er det drukket. fordi, vi er børn. Okay. Ja, Okay. nej, det er fordi, vi har drukket. Det er fordi, vi har drukket. Det er ikke for at blinde på alkohol, men det er altså lidt det. Fordi at det normalt, Man må ikke så er vi, drikke. normalt er vi børn, men normalt så lyder vi ikke sådan nogen, der er 8. Ej, hvad laver jeg? Den er. Godt, det tror jeg, den er. Det gør det jo ligesom ikke, vel? Så er det meget med. Okay, Hva? det ligger øverst. Glem det ikke noget. Du er meget med. Jeg får dem alle. Prøv at kigge på din skrue, og så kig på min. Hvad? Hvor er du henne? Nå, okay. Hvor skrue du har der, dude. Okay. Hvad? Det er sygt skrue, du har. Jeg har sgu da en vild score. Det er også det, jeg siger. Jamen, det er noget sygt sarkastisk. Det er sådan et sygt score, du har. Så bare sådan, gå ind. Må jeg ikke rose dig? 24, okay? Må jeg ikke rose min kæreste lidt, uden at det skal væk? Nej, det er jeg godt, det er mig, der edit, jeg klipper det der ud. Hvorfor klipper du det ud? Skal du ikke kalde mig din kæreste? De må da gerne vide fra starten af. Hvorfor skal du skal da ikke kalde mig din kæreste, når vi er gift. Hvorfor hopper min? Hvad laver den? Hvad Altså, laver hvor er den? du henne? Bro, Ærligt. Dude, Jamen, jeg hvad gider ikke. laver Jamen, jeg den? gider ikke det der. Dude, hvad laver den? Det ser da fint ud. Men det er ikke det. Det er ikke bolden, det er min mus. Jeg trykker en gang, så bouncer den bagud. Altså. Så den her mus, den skal bare hives op af væggen og bare have nogle ordentlige tæsk. Den skal... Okay. Det er bare alle huller, vi... Okay. Jeg snakker alle huller. Det er bare af med tøjet på den mus her. Ej, jeg er pisse, jeg er fucking Det er du faktisk ikke engang sjov, sådan noget. Nej. Nej, dude. Jeg er pisseringe. Det er fordi, jeg...
Det er fordi jeg prøver at airrolle, og jeg kan bare ikke finde ud af det. Så lad være med at prøve på det. Det er Vi fordi, taber, eller? jeg er sej, når jeg gør det. Fucking sej, du er. Du kan ikke finde ud af noget som Nej, helst. det er jo det. Altså, du kan klart nok finde ud af at fucking bruge boost, altså. Prøv at se. Du kan ikke engang ramme den. Okay. Det er jo ikke svært at ramme Okay, på hvornår var det her? Fuck. Nej, hvor er de lort. De er Ja, faktisk ja. lort. Flyt dig. Ej, hvor... Hvordan var det dig, der fik... Du har ikke engang rørt den, jo. Bro, hvad mener du? Jeg rørte den der, du rørte den ikke. Yeah. Hvad mener du med, hvornår jeg rørte den? Ej, hvad sker der? Synes du? Han er simpelthen ham der. Har du den? Hvad fuck mener du? Jeg vil lige springe i luft. Nej, det gider jeg ikke. Jamen, jeg var oppe i gider luften. slet ikke, det der. Jeg var oppe i luften. Hvor fanden er min? Hvor er jeg henne? Jeg spawnede bare lige. Hvor fanden er jeg henne? Når jeg holder der. Okay. I'm a ghost. God er det net ikke driller. Dude, folk de tror ikke, vi er 19 og 20 år gamle. Nej, Fucking hund. ja, det er faktisk. Hold kæft, en taber. Hvad er det galt i at være en hund? Suck me. Ej, men seriøst, hvad fanden er det der? Så kigger jeg, så bliver jeg bare fucking dæmmet lige pludselig. Ball chase. Ej, han er bøsse. Nej. Han er bøsse. Ready. Vi tager dem igen. Vi tager dem nu, man. Rematch. Ej, se de tur engang. De ved, Okay, godt man ikke så, hvad jeg skrev der. Hvad skrev du? Ikke noget. Hvad skrev du? Ikke noget. Hvad skrev du? Jeg skrev ikke. Jeg snød Nej, ærligt, hvad skrev Men jeg du? nåede ikke at Ærligt, hey, jeg skrev. Jamen, hvad har du skrevet? Jeg kan bare klippe det her ud, jo. Okay, det er rigtigt nok. Jeg skrev mig bare, give me dick. Jeg klipper det ikke ud. Hvad? Ej, is. Hvad? Ej. Vi Ikke rørte der, det så ikke. rørt den, det der for. Det er min. Nej, det er min. Fuck nej. Du kan alligevel ikke finde ud af det. Fuck, jeg er dårlig. Ja. Okay. Nej, det er det ikke. Jeg har. Jeg har bare roligt. Fuck, vi er egentlig gode til det her. Jeg er Åh, sidst. Flyt dig. Så kom. Ikke, jeg troede det der. Jeg har den der. Jeg har ikke en skid. Har du den der, eller hvad? Nej. Jeg har. Det kan du ikke bare gå ud på sidelinjen. Bare stille den Hvad der. mener du? Jeg har 69 i score. Hvad er jeg? Okay, du, hvorfor? Nej, 500! Det er altid typisk. Prøv at se den på i. Jeg har den der bare roligt. Ej, mit internet, det går. Det er dit internet, hedder det. Jeg har. Overhovedet ikke. Ej! Bløder dit øre også? Nej. Okay. Ej, det kan vi heller ikke så. Åh! Jeg rammer den bare så vildt, ikke? Når han troede, han fik den, han gjorde. Ja, det gjorde det bare. Jeg blev bare sådan lidt glad, han gjorde. Jeg synes den bedste. Du lever ikke en fucking skid. Du var altid lige ind foran mig. Se den der ryger i, den der. Giv den så ikke. Ej, jeg troede du Ej, havde den! Jeg troede du havde den! Det er fucking Nej, hvor dårligt. åndssvagt. Det er dårligt. Jeg troede lidt til, at jeg havde den. Kan jeg? Okay, nu bliver den snart lilla, jeg Hvad sværger. fuck sker der for den her bold her? Jeg sværger, den snart bliver lilla. Og din bold. Dude, bold den fucker Ja. fuldstændig rundt. Dude, den bliver snart lilla. Hvad laver du? Jeg hopper efter den her store bold. Hvorfor kører de så smooth? Det er fordi, jeg får nyt grafikkort, jo. Nej, min den... Skider du overhovedet med overhovedet? Bro, hvis du så det her fra min mængde, det var helt fuck. Så du havde et job, du står bare derinde og piller Fanden pik, sidder så langt inde. piller røv og sådan noget. Nej, dude, hvis du skal lige se det fra min vinkel, hvad fanden skete der? Det er sgu da godt. Nå, men jeg gider det pisse der. Hvor er det mig? Ej, Og rolig, jeg har. Overhovedet ikke. Det har du den her, hva'? Ja. Åh ja, damer på snappen. Ej, hvor er du god. Nej, det er faktisk bare drenge. Men drenge, der er med på det frække, det er vel det samme som piger. Er der nogen på linjen? Dude, fuck er din også helt vildt. Det hvor tit tror du egentlig, vi siger.
Hvor er du henne? Hvad laver du, mand? Jeg stod og kiggede på dig. Stop og piller numse. Jeg stod lidt tæt med min hånd væk fra min mus, og kiggede på dig. Men det sidder så sådan her. Bare stirret på dig. Stop den! Jeg kan bare se dig, prøv at se. Er det nu, jeg skal være med, eller hvad? Okay. Jeg ved ikke lige, hvad jeg stenede fuldt ud. Ej, du ramte den. Jeg lavede lige en dig. Du ramte den ikke engang. Det er sgu da det, du plejer at gøre. Jeg har da altid ramt den hele mit liv. Svæv. Jeg svæver. Hvad? Jeg svæver. Du svæver? Nej, jeg svæver. Lige kæft, du er så dårlig, bro. Ej, ikke. Jeg fik epic save for det der. Sindssygt. Oj! Du synes fucking ad savner. Bro, du synes ringe. For det til mig. Vi går bare efter dig. Går du efter mig? Ad, han tror bare, han er Prøv at se fucking... Ej, han tror bare selv, han er fucking god. Ja, han sidder bare sådan her. Oh my Jamen, god, han sidder jeg er sådan en den 8-årig bedste dreng, der i lige har verden. fået Jeg er stiv den pik bedste i for verden. første gang. Sidder bare lige og nuller den og har fået et enkelt hår. Jeg kan ikke tage sådan det der. Hey, nej, hey, stop den lige. Hey, cancel. Nej, alle nu spiller med det her lort, jo. Ej, øv. Fuck, du var hurtig. Nu spiller jeg med det lort her. Hvorfor kan du ikke spille med den? Det er lort. Øj! Ej, men Leo, gider du ikke være med? Der er gået, Du gider synes ikke være med længere. bro, der er gået 2 sekunder. Vi kørte bare. Han kommenterede bolden. Hvad er det, du laver? Du havde venstre side. Altså, hvad fanden foregår der? Prøv at se. Bro, du er seriøst ringe på. What the fuck? Hvad fuck mener du? Dude, hvad fuck skal jeg gøre? Hvad mener du? Kan bare lige igen. Jeg gør. Jamen, hvad jeg skal gøre i den der situation der? Lige op i krydset. Okay, hej. Okay, seriøst. Serious times. Ja, nu, nej. Serious Har de times. scoret 2 mål på 3 sekunder? Nej, det kan ikke På 3 sekunder? Det er lort. Ej, dude. Ej, 3 sekunder. Jamen, det er jo ikke fordi, de er gode. Det var fordi, jeg har fucket op og leget af folk. Du er pisseringe, du. Okay. Hvor er du henne? Nå, den Du var skal da i målet. Hvad fanden laver du? ikke. 150 km i timen. Ej, det er Det er så hurtigt, som jeg kan løbe. Det er for langsomt. Ja, men det var på en dårlig dag, jo. Nå ja. Det var, hvor det regner og modvind og sådan noget. Okay, okay, like den her video, hvis I ikke løber hurtigere end 150 km/t. Så hvis I alle skal like den, eller? Nej, det skulle du ikke sige højt, ja. Jeg synes fucking god, det mener jeg. Jeg kunne godt være, altså jeg kunne godt vinde guldmedaljer i Rocket League. Ej, det kunne du faktisk godt. Ej, det er Det kunne du, ærligt. Du får mig til at smire, ikke? Du får mig til at Ja, smire. jeg får røde kinder af det, du siger. Du får mig til at krømme. Hvad Hvad laver fanden gør den ind? Hvad laver du? du? Jeg laver. Ja, dude, hvor er du henne? Jeg står lige og chiller nede i mål, og så... Hvad fuck laver du? Hvor er du overhovedet henne? Du sidder i mål, hvad mener du? Jeg har de bæreste bolde. Det er slet ikke... Ej, hvor er det kraftigt. Du skulle sætte dem, vi forvirrer dem. Hvad fanden, dude? Du får os til at tabe. Se, det er en strategi af det her. Jesus. Det var ret vildt, det der. Må jeg være med arkspiller? Nej, jeg vil være markspiller. De aner Hey, ikke, du hvad de skal ramte den gøre. faktisk den her gang. Åh, fuck. Hold kæft, en fisse. Du sprang ud der. Ej. Ja, den her. Rolig. Fuck, jeg kommer til at prutte. Det kunne jeg ikke. Jeg rammer den sådan en gang. Hvad var det dig, der scorede? Ja, du ramte den jo ikke. Jeg rammer den sådan en gang, så får jeg den ind. Jeg har ikke været med hele gamet, så rammer det den er mig, sådan der en har gang. flere saves. Men hvad? Nej, jeg har flere safe for mig. Hvordan? Det er mig, der har lavet alt. Det tænker jeg et skid! Hvad mener du? Det er dig, der tjekker snaps Jeg har også ind i flest mål. mål, ja. Det er fordi, jeg kan gøre det, fordi jeg er så god. Det er dig, der sidder og tjekker snaps ind i mål. Ja, men det er fordi, jeg er så god, jeg godt kan tillade mig at gøre det. Det er løgn. Det er synes fucking- løgn. Det du er løgn. Der er synes 6 dårligt. sekunder tilbage. Du ses... Ej, hvad? Jeg Er kan ikke- bagud? Jeg kan ikke have det. Seriøst, det tilter mig sådan noget. Jeg kan ikke have det. Vi kan godt nå det. Vi kan godt nå det. Jeg skal overhovedet ikke nå det. Hold kæft, vi kan
Prøv lige Hvis at I være scorede positiv. 2 mål på 3 sekunder, så kan vi også godt nå det her. Så kan vi nå at score 4 mål på 6 sekunder. Og klart, den går i. Den går i. Ej! Ej, det er han til mænd. Det er han virkelig. Nej, han er til mænd. Nej, hvor er han klam. Nej, jeg kan ikke have det der. Fuck, Nej, ej, han jeg er kan dum. slet ikke tage det der. Det var seriøst ham, der gjorde, at de scorede. Ja, det var det faktisk. Rolig, jeg er på den, jeg er på den. Jeg har den. Så ser jeg det over i den anden side. Inden bolden der. Jeg har den. Ej, hvor er jeg synes den vildeste i verden, tror jeg. Shit, jeg får den i 8. Hvordan var det mig, der fik den der? Det ved jeg ikke. Dude, jeg holder bare shift inden. Prøv at se. Okay. Øj! Nøj, hans. Okay, den går ikke i. Jeg holder bare shift inden. Så glider man bare. Okay, det er mig. Okay, jeg ved ikke, hvad han laver. Det er mig, der bare sidder og drifter. Hvad fuck mener du, at det er din? For det er mig. Altså, på optagelsen her, jeg koger fuldstændig pølser. Jeg ved ikke, hvad fanden. Jeg står bare ude midt i banen, og så står jeg sådan her og flyver rundt og løber loose og sådan noget. Men vi fører. Jeg skulle også derfor, jeg gør det. Hey, den går i den der, jeg så. Okay, man! Callede den for sindssygt. Jeg skal faktisk fucking pisse. Ja, skal jeg ikke. Kan du lige give mig den flaske der? Pisse i? Nej, der er dåsen der. Jo, men den blandt sammen med Tuborg. Min far, han spurgte faktisk, om du pisse ud af vinduet i dag. Mig? Ja. Om jeg pisser ud af vinduet? Ja. Hvorfor spurgte han om det? Hvorfor fanden spurgte han om det? Det er fordi, jeg har været på toilet sådan 4 gange. Og så han har bare ikke set dig være på toilettet endnu. Men det er fordi, han blærer af stål. Ja, så sagde jeg også bare, at det er nok fordi, han har en større blære, fordi jeg pisser fucking nemt. Jeg har en blære af stål. Jeg har ikke pisset, siden jeg var i jeres lejlighed. Ej, What the fuck? Ej, det var også lang tid siden, dude. Det var fat, der jeg ikke. ej, den går i den her. Nej, det er min. Det er min. Det er min. Hvad fanden er det, du laver? 100% Rudy Federico. Rudy Federico. Ej, mit internet, det fucker nu. På mit internet. Ej, hvad skal det? Hvorfor bliver det ved med at være nede med os? Hallo? Jeg skruer! Okay, ved du hvad, jeg går lige ud 10 sekunder, lige underholde dem imens. Ja, det gør jeg. Nå, men så er jeg her. Okay, vi laver et gameshow. Okay, I skal gætte Kaspers alder. Skriv ned i kommentaren, hvor gammel Kasper er. Mit personlige gæt, det ligger nok omkring de 12. Kom med jeres gæt ned i kommentaren. Ja, okay, næste spørgsmål, det er, I skal gætte, hvor lang Kaspers diller er. Dem svarer I bare på ned i kommentaren, og så er det fint. Så nu han skal komme tilbage, eller? Jeg har ikke gjort noget. Vi kan lige runde videoen af. Okay, vi bliver nødt til at prøve her. Det her er en af vores første videoer. Folk de skal lige lære at skænde, ikke? Ja. Når vi siger bøsser, så mener vi det ikke personligt. Det kan godt være, I siger sådan, Præcis. jamen, ikke? Det, Der er I nogle bruger det ting- som et skældord. Nej, vi gør ikke. Der er nogle ting om mig og Rasmus, de skal vide, fordi Ja. det kan godt være, at I tænker, når I kommer ind på vores YouTube-kanal og ser vores videoer, at vi er fucking mærkelige, og Ja. det er vi også. Men Ja. det er ikke fordi, at vi er... Prøv, bare lige sådan, det kan godt være, at vi nogle gange siger, at vi bøsser og sådan noget, men det er vi ikke. Vi siger nogle ting nogle gange, som måske folk de tager lidt offensive nogle gange, men folk der kender os, de ved, at vi ikke mener noget personligt. Men vi kender også selv nogle bøssevenner, og det Jeg gør Daddy ikke, for men eksempel. fint nok. Og Daddy han er jo bøsse. Ja, det er det. Ja, okay, det er det. Så ærlighed, det er en god ting, ikke? Shit, du har godt reddet mig, mand. Folk Hold de bliver nødt kæft, til at vide mand. nogle ting om os. Fordi vi er ikke helt normale oven i hovedet nogle gange. Jamen, det er vi faktisk ikke. Vi går på efterskole sammen, ikke? Og vi er tvillinger, så det vil sige, vi har kendt hinanden hele livet. Ja. Og vi er ikke normale oven i hovedet, Ja. Men vi har aldrig nogensinde boet på værelse med hinanden. hvad der På efterskolen altså. på efterskolen, ja. Altså, i virkeligheden har vi selvfølgelig, fordi vi har alle tvillinger. Men hvad er der sjovt ved at være... Hvad er der... Hvad? Hvad Ja, er der sjovt ved at være vi skulle da normal? egentlig trillinger. Hvad? Vi skulle da egentlig trillinger. Folk de tror bare, at vi er de mest useriøse mennesker i hele verden. Ja. Vi er bare typen, der kan finde på at sidde og grine i en kirke. Eller er det en, der bliver begravet eller sådan noget. Faktisk ikke sjovt. Men det er vi. Folk de bliver også nødt til at vide, prøv at have. Der bliver nødt til at være lidt sjov i livet. Her i 2020 går alle bliver krænket. Alle bliver Det er alt fem- muligt lort, ikke? Ej, seriøst, det er simpelthen for meget. Det mener Ja, det er det faktisk. Og jeg bliver træt i hovedet af at se på det. Så her i 2020 og 2021, alle bliver krænket over ingenting. Så har derfor bare været så, nogle jeg tror faktisk bare, at folk de vil elske, at der kommer noget sjov ud. Det har bare været nogle lortår generelt. Ja, men altså helt ærligt.
corona og folk, der tager hinanden på låret, så bliver de krænket og bliver fængslet i 10 10 år. år, Eller for noget. 10 år siden. Nå ja, for 10 år siden, ja. Bro, prøv at slappe af, mand. Altså, hvis du havde et problem med det dengang, så sig det. Altså, hvad fuck Ja. sker der? Det er jo kun fordi, at man netop kan komme igennem med det nu, og man sådan, ej, hallo, jeg ved ikke lige, hvad fanden vi ellers skal snakke om. Ved du hvad, han tog mig på låret for 10 år siden. Ja. Vi smider ham lige, vi smider ham lige for hundene, altså, hvad fuck sker der? Ja, det er faktisk, ja. Det kunne være Helt lidt... bare køre ind i mig. Helt. Det Bro, var hvis jeg sagde, der var en eller anden pige, der tog mig på låret for 10 år siden, så ville folk sgu da bare grine, og ja. vi er ikke kommet en skid videre. Nej. Men fordi man, en eller anden dame, eller en eller anden mand har taget en dame på låret for 10 år siden, eller sådan, så er det åbenbart et mega stort problem, fordi han er politiker, og nu skal han i fængsel, og alle de imod ham, og Han siger, skal fuck, ikke du i klam pervers stodder! Jeg ved det ikke, der er bare nogle af de der ting, der jeg slet ikke kan tage. Det irriterer mig bare. Like i den her video, eller skriv lige i kommentaren, hvis I synes, vi skal lave en podcast. Ja, og så svar lige på spørgsmålene nede i kommentaren, du ved, dem jeg stillede tidligere, da Kasper var ude at pisse. Som jeg stadigvæk ikke ved en skid om. Han ved stadigvæk ikke, Men- hvad spørgsmålene er, men det er ret sjovt. Men det finder han ud af, når vi redigerer det her jo. Og så må I skrive nogle emner, I synes, vi skulle bringe op, fordi vi kan snakke om alt. Så I skriver bare et eller andet. Ja, I skriver bare. Vi har en mening om alt. Gå ned i beskrivelsen, og så gå ind på Tværs YouTube. Kasper, han er med i sangen. Det er ham, der Og- synger om du finder mig mellem de der patter på din datter. Ved du hvad? Ja. Det var egentlig bare det. Så vi siger bare møgen herfra. Møgen YouTube, og så Ja, vender vi tilbage.